Okay, nu skal I høre. Vi skal ind i en fortælling, som er, helt speciel. Den foregår i de her helt stille timer om natten, og den bliver fortalt fra et synspunkt, som, de færreste af os nok nogensinde skænker en tanke. Og det hele, det starter i stilheden. Forestil dig det. Det eneste, du kan høre, er den der svage, rytmiske lyd. Dryp, dryp. Fra en vandhane, der bare aldrig rigtig vil lukke helt tæt. En enkelt dråbe, der falder igen og igen. Og lige der, midt i den her stilhed, der møder vi vores hovedperson. Hun er ikke stor, overhovedet ikke, men hun er der altid. En konstant, du ved. Måske har hun altid været der, som en slags tavs beboer i husets hemmelige liv. Altså, hendes verden, den er slet ikke som vores. Forestil dig et landskab bygget af fugtige furer og de her glatte, kolde overflader. Hun kender hver eneste lille revne, hvad en smag af sæbe af støv. Det her, det er hendes rige. Et helt kongerige af fliser. Hendes liv er nærmest delt i to. Om dagen, ikke, når menneskenes verden larmer og er vågen, så trækker hun sig tilbage, helt ind i skyggerne. Men om natten, når huset ligesom endelig ånder ud og falder til ro, så er det hendes tur. Så tager hun over. Og det er her, hendes verden for alvor bliver levende. Og fra det her skjulte rige, der blev hun til et vidne. Tænk lige over det. Et vidne til alle de her private øjeblikke. De her helt usete handlinger, som udspiller sig i det lukkede rum, badeværelset, når vi mennesker tror, vi er helt alene. Prøv lige at forestille dig det her billede. Hun ser en mand, der bare står der foran spejlet i lang tid, og han kigger slet ikke på sig selv. Han stirrer bare tomt ud i luften. Det er sådan et øjeblik af helt stille eftertanke, eller måske endda fortvivlelse, som absolut ingen andre ser. Og så ser hun kvinden. Kvinden, der græder helt lydløst, imens vandet bare løber. Som om lyden fra bruseren kan skjule tårerne, du ved. Et forsøg på at skjule smerten for resten af verden, men ikke for hende. Nej, hun er vidne til præcis de tårer, som bruseren ellers skulle have vasket væk. Men det er ikke kun de her store, dramatiske øjeblikke, hun ser. Hun ser selve tidens gang. Hun ser livet folde sig ud langsomt, gennem bittesmå, næsten usynlige forandringer. Børnene, der vokser. Tandbørsterne, der skifter farve, som årene går. Og shampooflaskerne, der bliver dyrere. Fra barndommens leg til voksenlivets realiteter. Det hele bliver ligesom afspejlet i de her helt simple ting på badeværelset. Og med alt det her, hun ser, alle de her observationer, så begynder hun at forme sine helt egne tanker. En slags, en filosofi, der er født i mørket mellem fliserne. En tanke om hendes egen eksistens, sat op imod menneskenes. Og det er her, hendes store tanke kommer. Den, der ligesom vender op og ned på det hele. Det er jo et ret vidt perspektiv, ikke? For hvem ejer egentlig et råb? Dem, der sover drømmeløst, eller den, der er vågen og faktisk lever i det? På den måde definerer hun sin egen rolle. Hun er ikke bare en tilfældig beboer. Nej, hun er nattens vogter. Hun er den allerførste, der mærker stilheden lægge sig, når dagen er omme. Og hun er den allersidste, der ser alt, lige før lyset bliver tændt igen. Men så, en nat, så sker der noget. Noget, der ændrer alt. Et enkelt øjeblik stilstand, som fører til en helt pludselig og uventet indsigt. Et reelt vendepunkt i hendes ellers så stille liv. Det er en af de nætter, hvor et vindue står på klem, og en lille vindpust rammer hende. Og hun stopper op. Bare et øjeblik. Hun kigger op mod spejlet, hvor månelyset rammer, og der ser hun noget. Hun ser sig selv, og den første erkendelse, den rammer med det samme. Lille. Den næste tanke. Hurtig. Og så den tredje, den her næsten knusende tanke. Ubetydelig. Så der står hun. Lille, hurtig, måske endda ubetydelig, men levende. Og i lige præcis det ene ord, der ligger der en helt uendelig kraft. Og med den her helt nye indsigt, så nærmer vi os afslutningen på hendes fortælling. Men det er ikke en afslutning, der handler om, at noget er forbi. Tværtimod. Det handler om en fortsættelse, men nu med en helt ny forståelse af sin egen plads i den her verden. Hun har fået en ny opfattelse af sig selv, og så løber hun videre på sin rejse. Måske en dag, som teksten siger, med et lille smil. Hvis en sølvfisk altså overhovedet kan smile. Og det er faktisk den tanke, jeg gerne vil efterlade jer med. For selv de mindste væsener har jo historier. De fortæller dem bare om natten, når ingen af os lytter. Så prøv at tænke på det. Hvor mange historier udspiller sig ikke lige foran os? I de stille timer,
i de her helt oversete hjerner. Hvor mange liv bliver levet, uden at vi nogensinde lægger mærke til dem. Måske skal vi bare blive lidt bedre til at lytte til stilheden.